Hej alle sammen. Jeg sidder lige her i byrådssalen i Kerteminde og har lige et par ting, jeg lige vil vende med jer. I kender jo selvfølgelig alle sammen Facebook. Det er også her, hvor jeg har lagt den her video op. Facebook det er et fantastisk sted til at kommunikere og til at få noget interaktion med forskellige folk. Jeg ønsker selv at bruge det, og det er der også mange andre, der gør. Men vi skal også passe på, at Facebook ikke nogen gange tager overhånd og bliver sådan en losseplads, hvor man bare kan tillade sig at sige og gøre alt. Et par eksempler. Vi har en arbejdsmarkedsafdeling her i Kerteminde Kommune, som i øjeblikket oplever en kampagne fra nogle borgere, eller i hvert fald fra nogle personer, som er ret voldsomme i deres retorik, både omkring vores medarbejdere og deres tilgang til personer, men også omkring os politikere, nemlig at vi slet ikke tænker i empati eller i følelser og fornemmelse for folk, men udelukkende i økonomi. Intet kunne være længere fra sandheden. Vi har faktisk medarbejdere her, som kærer sig omkring de borgere, de sidder sammen med, og som forsøger at finde løsninger, men som samtidig har en lovgivning, som de skal følge. Og det er en lovgivning, som gør, at nogle processer af og til bliver rigtig lange. Det forstår jeg godt kan virke frustrerende, men det er altså ikke medarbejdernes skyld. Der skal I ret skytset mod folk på Christiansborg. Vi har også haft Ankestyrelsen til at kigge os efter i sømmene, for at se, om vi egentlig lever op til de regler og krav, som der er. Og ved I hvad? Det gør vi. Der har ikke været noget at påpege over for hverken medarbejdere eller de vedtagne politikker i Kerteminde Kommune. Så helt ærligt, fair, at man ikke er glad, og man ikke føler, at der bliver lyttet, og ens sag måske tager lidt lang tid, men tænk lige over retorikken. Det er altså medarbejdere, mennesker, og det er politikere, som sidder og kigger på det her, og føler sig ramt på sin integritet. Noget andet er, og det er egentlig ikke noget, jeg så ofte vender, det er retorikken omkring min egen person. Her for en halvanden uges tid siden, der var Stiftstidende lidt friske med en artikel omkring, borgmesterne rundt på Fyn, hvor man blev afregnet efter borgertal, altså indbyggertal i ens kommune. Og her der kunne man se, at nogle borgmestre var gået op i løn, og nogle var tæt på at gå ned i løn. Og her i Kerteminde Kommune, der står vi i en situation, hvor vi nu har lige omkring 24.300 indbyggere. Og hvis vi får 600 indbyggere til i kommunen, så når vi 25.000, og derfor så får jeg som borgmester lige en nyk op i løn. Det er ikke noget, som kommunen her har besluttet, det er noget, som er besluttet på Christiansborg, altså noget, der ligger uden for vores rammer. Og jeg lavede en artikel sammen med Stiftstidende, som var det, man kalder en artikel med et glimt i øjet. Jeg er faktisk en borgmester, som af og til forsøger at være lidt sjov og humoristisk, og jeg lavede koblingen med den ambitiøse bosætningspolitik, som Kerteminde Kommune har, og som jo så, kan man sige, ad omveje kunne føre til, at jeg fik en lønforhøjelse. Og helt ærligt, hvis ikke man kan se, at det var med et glimt i øjet, eller hvis man bare kommenterer på en overskrift, og ikke på at have læst en artikel, så synes jeg simpelthen ikke, det er fair nok. Men når jeg skal sidde og læse borgere og personer med ansigter endda, som kalder mig et skvat, jeg burde skamme mig, jeg burde være flov, og mange andre virkelig grimme ting, jeg næsten ikke kan sidde her og læse op inde i kameraet her, så må jeg bare sige stop. Altså helt ærligt, det er simpelthen over stregen for, hvad jeg vil finde mig i som borgmester. Det synes jeg ikke er en fair måde at kommunikere på. Fair, vi kan være uenige om tingene, men vi kommunikerer og vi diskuterer på et sagligt og på et ordentligt grundlag. Ikke på tilsvininger og på ting, der bare bliver fanget i en overskrift og ikke i en artikel, for havde man læst den, så vil man også kunne se, hvad det egentlig var, det handlede om, nemlig noget helt andet. Tak.